Kære energi- og klimaminister Connie Hedegaard. Jeg hedder Mogens Langballe Nørgaard, jeg er direktør for en Fedbase. Jeg har fået et brev fra dig i dag, hvor jeg bliver bedt om at redegøre for virksomhedens CO2-udslip på arbejdspladsen. Jeg ved ikke, om du kan se mig, men jeg tog den her hat på og gemte mig for medarbejderne i et stykke tid, inspireret af din skrivelse. Og det har medført storslåede besparelser på CO2-budgettet her i virksomheden. Jeg opdagede, at halvdelen af medarbejderne ikke lavede en tøddel. Så dem har jeg fyret. Vi havde også tidligere, før dit brev kom, en del kursusvirksomhed. Men det er jo ikke nødvendigt. Hvad skal folk med det? Så vi har lukket vores kursusvirksomhed ned. Alt i alt, kære Connie, tror jeg, at jeg, Mogens Langballe Nørgaard, har sparet i hvert fald 75% på vores CO2-budget her i virksomheden. Måske lidt mere på grund af den her hat, som jeg tror også mindsker min personlige CO2-udslip. Connie, jeg elsker dig.